Altså, velkommen tilbage til Derail Valley Overhauled. I sidste episode, der kørte vi for sidste gang med det lille gule tog. Står der nede, eller det står lige nøjagtigt. Ja, den er lidt svær at se, men vi kørte med de her små vogne. Grunden til, at det er sidste gang, vi har kørt med en lille gule, det er fordi, at vi har jo ikke rigtig penge til at få licenser til at køre med hverken den røde eller med damplokomotiv. Den damplokomotiv, der er jeg overhovedet ikke kørt med, så det gør vi ikke i dag. Og vi skal jo selvfølgelig køre tog, fordi det er jo ligesom det handler om. Så jeg har været inde at snyde, og det indrømmer jeg blankt, for ligesom at få speedet processen lidt op. Så er det inde at snyde en hel masse. Det gør jeg ikke ret tit faktisk, men jeg tænkte, vi tjener 7.000 per fragt, vi kører. Og for at komme til at køre i den store røde, så koster det 200.000. Inden vi kommer derop, kan vi godt regne ud, at jeg skal køre næsten 30 fragter med den gule. Det har vi ikke lyst til, så nu prøver vi lige at gå ned på licenser, og trykker vi lige der, og så kan vi prøve at se, hvad vi har. Vi har freight haul, multiple unit, og så har jeg manuel service og shunting, dem har jeg ikke taget med. Så har vi logistic haul, det er to, det er den gule, eller den røde. Og hvis vi lige bladrer ned, så dukker der op, det er 6, det er damplokomotivet, og så har vi faktisk det hele. Og inde på kontoen, der har vi 30.000. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg lagde 30.000 ind, men det gjorde jeg. Det er et lille program, sådan en save game editor, man lige kan have. Og så hvis der er nogen, der ikke gider at se, at jeg spiller med snyd, for ligesom at komme en lille smule videre i løbet af 10 episoder, så kan man jo, håber ikke, man slukker videoen, men det kunne man jo sådan set egentlig gøre for at tænke, at det gider vi ikke se på. Men det er den måde, ellers så lad køre 30 fragter mere med en lille gule. Jeg kunne egentlig bare have sagt, at jeg har været inde og spille en hel masse imellem de to episoder, men det har jeg ikke. Det har jeg slet ikke haft tid til. Det vi skal, det er, vi skal se, om vi kan få en fragt, hvor vi kører, nu skal jeg se, hvis vi kan køre over til City Vest, og så op til Machine Factory Town. Det er egentlig lidt det, som jeg har sat sig lidt på, at vi skulle. Stålmølle, Food Factory Town, jeg ved slet ikke, hvad. Der, wow. Der var en der. Machine Factory Town, den lægger vi lige derovre, for det kan være, at vi skal bruge den. Hvad har vi der? Det var City Sydvest. Den kunne vi sådan set egentlig også lige lægge, for det kunne faktisk godt være den. Har vi den der, den skal vi ikke have, den der skal vi heller ikke have. Vi har en orange mere. Vi skal se selvfølgelig, hvad der giver flest penge, og så skal vi shunting, og det var lige en 3 point, hvis det har været i basketball. Nej, jeg kan overhovedet ikke ramme en kurv i basketball. Stålmølle, der er godt nok også meget der. På 30.000. Jeg tror faktisk, at dem, jeg har fundet, det er dem, der giver mest. Nå, hvad har vi? Vi prøver lige at lægge den der. Så har vi lige at lægge der, og så kan vi lægge den der ved siden af. Sådan der. Den her, den kan vi få 35, den kan få 74, og den kan vi få 18. Så det, jeg synes, vi lige skal, det er, det store tog, det kan trække omkring 1.400 tons. Og et eller andet sted, kunne vi så have dem alle sammen med. Det, der er lidt tricky, det er faktisk, at når man kører med de her driver, gasoline og diesel, så er der store chancer for, at vi afsporer. Men vi kunne jo prøve at køre med 7, 8, 9, 1000, det er 1100 tons, vi så kører med. Nej, vi nøjes med den der, og så tager vi den der. Hvis vi bruger hazmat og driver og nogle forskellige ting, og vi, ja, det var faktisk lige, vi havde stort set det hele. Vi skal bare lige være sikre. Det var være dumt at begynde at spænde på. Current jobs og længde og hazmat og owned og owned og owned, og det er fint det hele. Så kan vi. Hvad kan vi?
Vi kan prøve at rende hen og se, fordi der findes jo en fjernbetjening. Jeg har fundet et lille blå hus, som vi kan købe noget i. Og den er ret lille. Og den har jeg faktisk før let efter, uden det store held. Og der er et eller andet med, at hvis vi lige går herind, og så tager stationsmappen, og så tager vi havnen. Så kan vi se, at den skal ligge over imellem E og F, der er dollartegn. Og E og F, det er vist den her vej. Prøver. Oh. Er det her han der? Vi prøver lige at se, hvad vi lige kan. Om der er en remote et eller andet. Det er der ikke. Der er en quick guide og en quick guide og en kassette. Det kan vi ikke få her. Nå, det var da lidt ærgerligt. Jeg kan se, at de skal måske snart klippe et hæk herinde i bygningen. Nå, det skal vi heller ikke. Det skal de helt selv om, hvad de lige gør. Nå, vi skal have fundet de her tog. Vogn. Og vi skal have fundet en med en hel masse brændstof. Det kunne godt være den, der står der måske. Sikker. Vi prøver. Den hedder 35. Det er lige nøjagtigt den. Så baner vi lige ned i enden hernede og ser, om der også står 35 på den sidste. Det gør der. Det var den. Så skal vi have fundet en anden med en hel masse orange eller andet på. Nej, det kan ikke være den her. Kan det da? Jo, det kunne det faktisk. 11. Det var den. Og den skal vi have på først. Så det vi gør, det er, at vi render lige med skinnerne herop. Og ser om de står rigtigt. Det gør den der ikke, nej. Hvad med den der? Den står så heller ikke rigtigt. Det er også lige ændret. Og den der, den står rigtigt. Den der står rigtigt. Den der. Jeg tror faktisk, at vi er ved at sådan nogenlunde og have spurgt os ind på det rigtige. Det ser egentlig ud, som om vi egentlig bare lige kan tage et tog. Så kører vi. Skal have det her drejet rundt. Vi lige så ikke løbe stærkt ved at trykke på shift. Det kan man i mange spil. Det virker ikke, som om vi kan det her. Man siger klik. Sådan. Så skal vi have den her startet op, og det gør man på en lidt anden måde end den lille gule, fordi der er nemlig lige sådan et skab her, den skal vi op med den der, klik, klik, klik. Vi hopper bare ned igen. Hvad det? Sådan der. Det skal lige gøre, vi skal lige lukke, fordi der er jo strøm og sikringer derinde. Det skal vi lige være helt sikre på. Skal vi lige her ind i den her, og lige have den pumpet lidt, og sådan, så kom den i gang. Der er ikke så frygtelig godt udsyn i det tog her. Gerne vide, hvordan man lige... Der må være et eller andet nødstop. Det der. Fremad. Tilbage med den, og tilbage med den der, håber jeg. Prøv lige at tude lidt. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan man lige bruger det tudehorn der. Det kan vi lige prøve at finde ud af. Det var helt forkert det der. Vi bremser. Sådan der. Så prøver vi lige en gang til. Frem det er to. Sådan der. Så tror jeg vi er ved at være. Så kan vi godt give en lidt gas. Og se om vi kan komme derud af. Sådan set også lige have vores world map. Den skal vi egentlig også lige. Det var måske dumt lige at lægge den nu. Sådan der. Så kan vi godt lige tage farten lidt af og og bremse lidt. Og se om den er inde på. Det er vi så lige nøjagtigt. Det var det jeg vidste. Nej, det var det overhovedet ikke. Vi kan gå ind i den her. Så skal vi lige prøve at have den her drejet lidt. Gør vi lige det nemmest. Det er lige sådan der.
Nej, klik nu. Sådan der. Det må være der. Vi vil egentlig bare lige op igen. Det er nemmest lige at pege på førhuset og så... eller... Ja, det hedder nok ikke et førhus, når det kommer dertil. Så drøner vi lige hen, og så bakker vi hele vejen ned og nubber i første vogn med vores 1400 tons lokomotiv. Min plan er at prøve at finde et rigtig, rigtig langt træk på et tidspunkt. Og så tage to af dem her efter hinanden. Og se, hvor meget vi i virkeligheden kan trække. Og så er min plan selvfølgelig at køre med den gamle lokomotiv. Det vil selvfølgelig prøve. Der skal man skovle kul ind i, og der, man skal alt muligt. Så der er nok nødt til lige at købe mig en... det der, det var ikke lige planen. Kom her! Sådan. Rams. Så skal vi lige have... vores comms radio, den flytter vi lige derhen. Sådan. Lige den der ændret. Så ned med den igen, og så skal vi ind og have sat i bak, hvis vi kan. Det roser vældig meget deroverfra. Jeg skulle jo sådan set egentlig gerne lige køre direkte om på skinnerne, hvor vi skal om. Jeg synes ikke, den flyttede sig ret meget. Det var nok, fordi den var bremset. Jeg vil egentlig bare lige rende herud og stå. Jeg skal have en fjernbetjening. Det er måske jo lige for hurtigt. Den er vældig hurtig, det lokomotiv her, det skal jeg lige sige. Vi skulle bakke, så skulle jeg faktisk have dyttet. 3 gange. Jeg må hellere se, om jeg lige kan nå at lære det der, inden vi er færdige. Det kan være lidt sjovt lige at kunne de der forskellige ting. Så det vi gør, det er, når vi får spændt de forreste på. Det er... der, de skal længst væk. Så har vi dem der. Det kan godt være, at det hele det går op i hat og briller, når vi nu kører med dem her, fordi der må man ikke køre ret meget for stærkt i steder, hvor der står, hvor hurtigt man må køre, fordi så hopper det af, og vi risikerer det hele, det eksploderer. Og så kommer vi nok til at mangle penge. Men det er den chance, vi tager. Selvfølgelig, altså grafikken og noget, der eksploderer, det er, den er rigtig god, faktisk. Nå, vi skal... vi behøver jo ikke at have vores radio klar, synes jeg ikke, fordi vi... jeg synes egentlig, vi er rimelig på rette vej efter de spor, som jeg skiftede. Vi triller bare lige stille det henad. Hvor hurtigt kører vi? Kører vi 25? Skal vi gå herind og se, om vi kører 25? Hvor ser vi? Det ser vi der. Det er tæt på. Nu skal vi have han igen i en fart. Man kan for øvrigt løbe stærkt på shift. Råd ikke, man kunne. Så skal vi have... lad al farten af. Det er faktisk længe siden, jeg har taget det af. Nu skal vi se, om vi lige kan nå at få bremset. Når vi kommer derhen, så det ikke siger bang. Og her ville det jo have været rigtig fint at have en fjernbetjening. Fordi nu skal vi have koblet de der tankvogne efter en lang... lang række af vogne, og jeg kan jo ikke se noget som helst. Så i bund og grund havde det måske været bedre, så bare lige at køre op med dem her først, og så købe, for jeg tror faktisk deroppe, hvor jeg skal op med dem, der kan jeg rent faktisk købe sådan en, vi skal bruge, men jeg er ikke sikker. Ellers så kan man lige spawne en lille smule. Vi skulle gerne tjene nogle penge på det, vi kommer til at køre med nu. Med mindre, at vi sætter det hele til. Det kan vi jo sådan set kun sætte til, fordi jeg gerne vil have bonus. Sådan. Så er det jo, som vi plejer, ned og have fat i. Ja. Og bremsen sat på, og så skal vi have den der åben, og vi skal have den der åben. Men mens vi lige holder her, så kan vi jo lige rende over og kigge på den her over. Prøv at se nogle beskidte tankvogne. De skulle tage og vaske dem en gang imellem. Det er jo noget forfærdeligt griseri uden naturen, det der. Det er bare for lov at løbe ned ad siden. Den passer. Den passer. Den passer. Den passer ikke.
Og når vi så kommer herud, så er det egentlig bare den her, vi skal have lavet om. Fint, så er vi faktisk ved at være klar til at trække af med det her. Vi sætter den lige i frem. Der er løsnet på bremsen, og så får vi lige to trut, eller hvor mange er det lige gav. Og så lister vi lige ud. Så bakker vi ned. Jeg kan allerede mærke det her, det bliver voldsomt tungt at køre med. Ej, den er ret hurtig op i fart. Ja, det var jeg ikke alverden det her. Det er værd, når vi får de andre på derovre. Den er ført om meget hurtigere til at pumpe luft. Man kan sætte sig ned på en eller anden måde. Det her, jeg kan huske, hvordan man gør. Det gik. Var det ikke. Hvad var det så? Man kunne blive siddende. Jeg vil ikke se noget. H. Var det ikke. Der var H. Åh, det var frem og tilbage. Nå, nu skal vi nok lige koncentrere os lidt om, hvad vi egentlig laver. Jeg kan så godt se, hvornår vi er kommet langt nok frem. Hvor? Det der. Overhovedet ikke min plan. Hvor er toget henne? Den er der. Lokomotiv i hvert fald. Så herind. Vi står her. Se. Ej, jeg skal rende langt. Så vi bremser bare lige med lokomotivets bremser. Så. Og der er ikke noget ved at køre tog, når man skal ud og købe. Den her skal vi gerne have ændret, så den render derover. Derover og derover. Vi skal helt over bagved. De står faktisk rigtigt. Så nu bliver det lidt spændende at se. Om vi kan ramme de her rigtigt. Eller om... Prøv lige noget gas, og så bakker vi det tre gange. Sådan, så ved alle folk, vi bakker. Så tilbage med den der. Så er vi begyndt. Kan han bare have noget mere gas, eller hvad er der galt med den? Tror jeg. Og her ville det jo være rart at have et fjernbetjening. Men det larmer for øvrigt rigtig meget, når man lige ved siden af en motor, man kunne ved, hvor mange tusind heste. Jeg ved ikke, hvor stor motoren den er, men det kan i hvert fald trække en hel del. Så nu er jeg også spændt på, om vognene de kommer i syne herovre. Eller til syne hedder det. Du gerne helt over i den sidste derovre. Det er jo lidt svært at se. Hvor langt vi... Ja, der kommer en vogn der. Det var da fint. Jeg kan jo ikke se, hvornår jeg ikke skal komme længere. Og det bliver jo lidt spændende. Det kan være, at vi allerede på nuværende tidspunkt kan ødelægge de der tanker, der er foran dernede. Prøver vi lige at bremse tog. Lokomotiv hedder det. Så løsner vi, så den bare render lidt stille. Så vil vi lige spænde hen og kigge. Når det er nok. Og være lidt svært at ramme. Ja, den kommer lige så stille her hen, men jeg ved ikke, om den kommer hele vejen. Nej, det gør den nok ikke. Jo, jeg har lysten igen. Nå, vi er nødt til at vente. Lige for 3 timer senere. Og det er faktisk en fin hastighed, den kommer herhen med. Jeg kan med den der fjernbetjening. Der kan jeg faktisk bare stå her og styre det hele. Så den skal vi altså op og have købt et eller andet sted. Eller det er jo så tæt på perfekt som muligt uden at være det, tror jeg. Men mindre jeg skal holde mig for ørerne nu. Ej, så hurtigt kommer jeg slet ikke ind i den. Sådan der. Det er ikke noget, jeg høver med i. Det der, det var udelukkende held. Der var ikke hverken skills eller nogen ting. Held. Og løsne den der, og løsne den der. Og så skal vi ind og have talt herinde. Nu vil vi sådan set egentlig gerne afsted med det her. Frem med den der, og bremsen er løsnet, og så skal han bare have noget gas. Ja, hvor langt skal vi hen, er det ikke? Nå, det havde måske bare været nemmere. Nu kører vi ingen steder.
er der noget, der ikke er løs? Ikke er åbent. Ikke passen ikke kan trække det. Kan måske kun trække, det er der åbent det hele, det ser da fint ud. Nå, vi er nødt til at prøve at se, om den kan trække det her. Ellers så skal vi have fat i et lokomotiv mere. Det var ikke lige min plan. Nå, vi giver den lige noget gas. Alle bremser er løsnet. Og den laver ikke hjulspind. Ja, den kommer op i fart. Der er også meget vægt på, det er der. Så nu kommer vi måske til at bøve en lille smule med motortemperatur. Men det er for øvrigt ikke ret tit, vi gør det i de her store lokomotiver. Og den skal vi lige bremse med den der. Bare lidt. Så vi løsner den igen, så kan vi jo rende ud og finde lokomotiv bagefter. Nu skal jeg over med mine papirer. Jeg ved ikke, hvor langt den har tænkt sig. Ej, jeg tror altså, den løber alt for langt. Hvis vi nu tager den der, bremser vi lige hele tog. Nå, og så slår vi den lige fra igen. Sådan. Kan den lige stå og lave luft, mens vi er herovre på kontoret. Fortæl, at vi har tænkt os at tage chancen og køre op med en masse brændstof. Vi skal have fat i den der. Ja, og så skal vi have fat i den der. Sådan, så er vi dem, der har kørt. Det bliver spændende. Så. Så skal han bare have noget gas. Jeg synes, det er underligt, at den egentlig ikke laver hjulspind. Også underligt, jeg ikke kan huske, hvordan jeg sætter mig ned. Prøv lige at trykke på nogle knapper. Og det ved jeg ikke. Jeg kan jo ikke se noget som helst ud her. Det skal jeg da have fundet ud af. Men der må være en menu et eller andet sted. Hvad er nogle settings? Controls. Jo, controls. Ja, det var da faktisk en god idé. Der står. Det kan være, vi skal lægge dem ned. Hvor vi overhovedet kan se, hvad der står. Hvad står der? Move, bla bla bla, crouch, sit, det er X. Så prøver vi lige at trykke på X. Sådan der. Så er vi bare klar med knapper og kontakter her ved siden. Vi skal godt tænde noget lys på det der. Hvor sidder det her? Hvad er det der for noget? Det er sand, sand, fuel, fuel, lys. Hvorfor lys? Sådan der. Det var da meget bedre. Så hvordan går det med vores... Vi har ikke engang fået den trukket ud dernede endnu. Ja. Vi skulle måske have to foran. Mange tons har vi med. 270, det var jo ikke alverden. Og 720, det er ikke... ja, nu lyder det måske som om det, men det er ikke engang 1000 tons. Jeg mener, den kan trække 1400 tons. Det satser vi på. Vi skal se, om vi kommer op med det her, fordi vi får en frygtelig masse penge. Vi glemte vist at tude dengang, vi kørte fremad. Nå da, nu har vi gjort det. Det er måske også lige lidt sent nok, så det kunne måske godt være, at det var en dum idé. Men nu gør vi det. Det første udfordring er jo den bakke, der kommer allerede heromme. Hvor vi må køre 40 i timen. Det der. Det er et tog, der gør noget. Det er langt. Der står faktisk prøvet også, hvor langt det er. Det skal vi prøve at se. Så vi skal ikke over 40. Den der, den er 232 meter. Det var faktisk ikke alverden. Og 162. Det er 162. 132. Det er omkring, er det ikke 400? Og det er cirka der. Cirka 400 meter. Så vi har knap en halv kilometer vogn med. Det kan man faktisk også godt sige er en god længde. Når 40 i timen, motortemperatur, den står stadigvæk rigtig fint. Vi har også et eller andet med, vi kan tænde en fan herinde, tror jeg. Hvad er det for noget? Wheel slip. Trykker på den der, så går det hele i stå. Vi er i gang med at ud og pumpe og alt muligt. Hvor har vi...
det ved jeg ikke. Hvad er det? Vel? Der sker ingenting ved at trykke på den. Og vi kan godt give en lidt mere. Hvad er det der for noget? Dynamisk bremse. Nå, det skal vi, det ved jeg heller ikke. Det er også lidt lige meget nu. Det kan vi bare noget fart på. Noget moment op ad bakken. Så vi ikke kommer til at holde heroppe lige pludselig. Jeg har fundet et tog at skulle bagpå. Det går ikke. Vi skal have dem spændt lige efter hende. 2,4% stigning. Vi taber voldsomt meget fart. Prøv lige at give noget mere gas. Den laver stadigvæk ikke hjulspænd. Det er faktisk ret flot. Hvor er enden af toget? Og den er med nu. Men hvis vi er heldige og gør det på den rigtige måde, så er der for over 100.000 her. Vi skal have noget mere fart på. Vi må køre 40, det gør vi overhovedet ikke. Og jeg tror umiddelbart, at det eneste sporskift, vi lige skal skifte, det er, når vi kommer helt herom i krydset. Hvor er det henne? Det er lige inde i stålmøllen. Hvor er det eneste sted, vi lige skal have gjort et eller andet. Nå, vi skal se, hvor lang tid vi har til det her. Den der, den skal... den har vi 64 minutter til. Og 55. Det er lang tid. Så kan I så nogenlunde tænke jer til, hvor lang tid det vil tage at sætte og optage sådan en video. Fordi det er... så langt bliver det ikke. Det kan jeg lige så godt sige lige nu. Fordi der kommer noget timelapse ind imellem. Men nu skal vi lige herop, og så skal vi lige have den lidt op i fart. Og når vi så er det, så kører vi selvfølgelig et stykke vej derover. Når vi er over ved City Sydvest, så er... Jeg skal lige se, hvad der stod. Tag eller nå. Når vi er over ved City Sydvest, så er der ikke... Så det tager ikke lang tid at køre op til Machine Factory, antager. Og nu kommer vi lidt op i fart. Vi skal holde utrolig godt øje med... det er ikke ligesom, da vi kørte med det lille... lokomotiv, hvor at det der kunne man godt køre lidt for stærk rundt i nogle sving. Det kan man ikke med de her tanker ombord. Jeg tror ikke helt, vi er oppe endnu. Men super mange knapper. Den der, skal ikke lægge den her om, så den ikke... herfor, så har vi da ryddet lidt op. Kan vi, vi kan åbne her, kan vi ikke det? Så kommer der støj ind. Ja, det synes det er mega godt lavet. Sådan, nu er vi snart oppe på 40. Og 40, det er jo faktisk lige nøjagtigt det, vi må køre herhen. Så vi kan jo lige... Nej, det kunne vi så ikke lige. Nej, så tager vi alt for meget fart. Nå, jeg tror, at jeg lister hele vejen op ad bjerget. Ned igen om til sporskiftet. Og så over til City Sydvest, så skal vi have i værste vognsal af, og forhåbentlig have en masse penge i kassen. Og indtil jeg er derovre, så kommer der jo selvfølgelig et musikstykke. Så hvis jeg læner mig tilbage, så kan I jo gøre det samme. Jeg har jo allerede sat mig ned, nu står jeg op, nu sidder jeg ned. Så må vi håbe, at vi kommer helskin derovre. Så jeg mente jo faktisk ikke, at jeg kørte alt for hurtigt. Men nu trækker mit lokomotiv ikke så meget mere, så vi er nødt til at lige rende ned og se, om det hele egentlig står, som det skal. Eller... Hvad det gør? Det håber jeg, det gør. Jeg synes bare, at den bevæger sig overhovedet ikke ud af flækken. I forreste her har jeg en idé om egentlig... Ruller det helt baglands? Det tror jeg heller ikke. Ja, hvis det kan rulle bagland, så kan der ikke være noget, der er afsporet. Og ind i den igen. Så prøver vi altså lige en gang til. Og se, om vi kan komme frem. Vi lægger noget sand ud, så får han bare noget gas.
får bare noget mere gas. Og der var tilsyneladende ikke noget galt. Der var bare et eller andet med... fordi jeg brugte hele lokomotivets bremse, så det tog altså lige lidt længere tid, end jeg havde forventet at løsne dem. Men når vi sætter os ned igen, og så prøver vi lige at holde lige så godt øje med skiltene, som vi egentlig har gjort indtil nu, og så drøner vi lynhurtigt over på de bagerste tankvognser derinde. Så er vi ved at være her, og hvad der lige er sket, det ved jeg ikke, men nu kommer vi i hvert fald ingen steder. Nu skal vi jo kigge igen. Den ruller ikke. Jeg er nok nødt til, og jeg var jo faktisk ret langt nede i fart, synes jeg selv. Den bevægede sig overhovedet ikke. Det fjerneste. Jeg går ud, som om der er noget hernede, der er kørt af nu i hvert fald. Der er selvfølgelig langt rundt i svingen. Ingenting. Der er afskåret, så vidt jeg lige kan se i hvert fald. Jo, hvad med den der? Hey. Det var mystisk, og vi er faktisk ved at være derhen, hvor vi skal af med de her tankvogne. Jeg vil lige prøve at holde øje herhen, og jeg synes jo, jeg var nede på 30 inden, og så når man bruger hele lokomotivets bremse, eller togets bremse, så kommer den jo ned og holde rimelig stille. Vi må se, om vi kan komme i gang igen. Og nu kan den så godt komme i gang. Det var flot. Der lige skulle ud og bruge en frygtelig masse tid på det. Og det er lige meget. Vi er faktisk ved at være der. Det her, det er... Det er den der op. Hvis den kommer op i det røde, så er der store chance for, at den laver hjulspind. Det gør den der. Vi pøser noget mere sand ud. Vi har rigeligt af det, når vi får læst tankvognen af. Så skal vi ikke bruge mere. Og nu glemte jeg så også lige at dytte to gange igen. Det gør vi lige nu. Så det var 30, vi måtte køre her. Så vi tager lige farten af, fordi så travlt har vi jo i virkeligheden ikke, at vi ikke kan passe på det, vi har med. Det er jo ret så brandfarligt. Der er lige lidt mere fart af. Nu vil vi så køre 50. Vi er ikke over 30. Men jeg mener, når vi kommer herind til City Sydvest, så er det vist 30 rundt i det der ret så skarpe sving. Nu ved jeg godt, der stod 50, men vi er nødt til at vente til alle vognene, de er med rundt, inden vi kan begynde at give en gas igen. Fordi hvis vi kommer over 30, og så vi mangler at få nogen rundt, så er det jo rent faktisk, det sagtens kan gå galt. Vi lister lige stille ud af.
Vi skal ned på 30 alligevel, så vi kan lige skal bare holde den cirka her. Når vi så kommer derhen, så er vi nødt til at køre et godt stykke forbi stationen. Vi kan jo egentlig lige prøve at gå ind og kigge. Er det ikke det, der vi skal med først? Det er det. Og de skal stå på... Der skulle vi koble dem. De skal stå på C3. Så kan vi have fat i den der. Vi har fundet en city sydvest. Og det er måske nemmere bare lige gå hen og se, hvad farven den har. Den er meget grå i den. Det er den, der er lige her. Der er C3I. Ja, vi skal egentlig bare køre forbi, og så skal vi bakke derned. Det skulle være sådan nogenlunde lige til. Det håber jeg. Men vi må køre 60 her, men jeg ved herhenne i svingen, så er den nede på 30. Der er ingen grund til at... Bare citron med... Ej, vi kan da lige lægge den op på 30. Det er der nok ikke alverden nede. Så er vi nødt til at køre et godt stykke forbi, inden jeg tager den lange spurt hen og får sat skinnerne sådan, som de skal stå. Så vi triller direkte ind, hvor vi skal. Det er spændende at se, om vi kan finde det, men det tror jeg altså godt, vi kan. Fordi vi skal egentlig bare holde til højre hele tiden, når vi bakker. Det burde være sådan lige ud af landevejen. Afhængig af, om jeg står her, så skal vi sådan set holde til venstre. Men når jeg render der nedad, så er det til højre. Så lige hernede efter de her træer her, så er jeg næsten sikker på, at der er et skilt, hvor der står 30. Ellers så er der blevet lavet noget om. Ellers så husker jeg forkert. Og det kunne faktisk meget vel være det sidste, der var gældende lige i den her situation, at jeg husker forkert. Ja, 50, det er flot. Og så kommer der et skilt derhen. Og den her, den skal vi da lige have ændret. Der. Vi skal da sådan set derom af. Det er så der, der står 30 nede, ja. Kører herom af, og så kører vi derop af, hvor vi egentlig skal op med det andet, vi skal af med. Bakker vi hele vejen ned med vognene. Hvilket også bliver en udfordring, fordi jeg har ingen idé om, hvor langt jeg skal tilbage. Nå, vi skal med... Kan vi lige rejse os op igen, kan vi ikke det? Kunne vi faktisk godt. Vi skal med den der ind, tror jeg. Vi skal med rundt her, og så skal vi egentlig have den bremset ned, når vi har alle vognene med. Der skal vi jo et ret godt stykke forbi. Vi ser, om jeg overhovedet kan se det herfra. Det kan godt være, det er nemmere at se, hvis jeg nu render herud. Så skal vi da kigge forbi styrhuset, eller hvad det nu hedder på et tog. Vi kan holde øje med det skilt der. Det er cirka der, den sidste vogn skal være forbi. Ja, flot, så er der træer, så kan vi ikke se noget som helst. Og vi er nødt til lige at bare køre derudad. I håb om, at vi så nogenlunde kan gætte os frem til, hvornår vi er ved at være forbi. Det kan jeg jo ikke gætte. Jeg kan ikke se noget som helst. Nå, skal vi ikke begynde at bremse nu? Det gør jeg. Vi bruger bare lige lokomotivets bremser. For måske det vil være det bedste. Så triller den nemlig lidt mere. Ja, den triller nok lige nøjagtig... Jo! Den har måske endda lige nøjagtig fart nok på til at komme forbi. Kom så. Halvanden vogn mere, så skal jeg ikke til at rende helt derhen igen. Og den sidste skal bare forbi her. Sådan! Uha, det var godt. Så skal vi... Så har jeg en idé om, vi skal herind. Jeg tror faktisk, vi skal have den her skiftet. Det prøver vi i hvert fald lige. Så render vi lige herned. Og se om det her, det er C'erne. C6. C3. I. Det er her. Og hvor langt er der dernede? Jeg har ingen idé. Nå. Den her, den står rigtig. Den der, den står rigtig. Den står rigtig. Jeg vil lige at kigge på den her. Så også så rigtigt, den der kan være lige meget. Tror jeg rent faktisk, at tingene de er, som de skal være. Det er mega heldig, at den lige nøjagtigt render forbi der. Det er anden gang, jeg har været heldig i dag lige med det der. Jeg er også ret langt. Det er faktisk så langt, jeg render forbi. Så skal vi have den sat i... Bak. Lukken bremsen. Del.
Så skal vi bare derned af. Det bliver så altid spændende jo. Jeg har ikke set, hvor spændende det er. Jeg har ingen anelse om, hvor er han. Men hvis vi nu bakker så langt tilbage, at vi har lokomotiv ved det sporskift, som jeg skiftede til at starte med. Så må vi nok ikke køre mere end 30. Måske en god idé lige at tjekke, hvor hurtigt vi egentlig kører. Ah, der er langt op til 30. Det kommer vi nok ikke op på. Så vi kan stå her og kigge. Så kan vi bare lige lade den rende. Jeg tror faktisk, at vi er inden for de 64 minutter. Så rigeligt endda. Men det er lidt... ikke lige, hvad man skal kalde det, men jeg har ingen idé om, hvor de bæreste morgen de er henne. De kan jo for den sags skyld være... kørt helt af H til, hvis jeg har glemt et sporskift. Det kunne jo være, at vi var så heldige, at vi drejer den vej rundt, at jeg så rent faktisk kan se ind bag ved de bygninger der. Hvor vi så nogenlunde er henne. Det er derfor, vi skal have den fjernbetjening, hvis vi skulle køre med noget, der er meget længere. For så kan jeg bare stå nede bagved dernede og kigge og styre toget. Ja, de kommer dernede. Nu håber jeg bare, at den kører rigtige vej. Ellers så ser vi lige straks en masse flammer der. Det her, det tror jeg faktisk, at det er rimelig godt. Har vi taget farten af, det har vi. Den løber bare derned af. Men nu er det så, at jeg ingen idé har om, hvor langt jeg skal tilbage, før de vogne der, de rent faktisk. Jeg tror faktisk, de rammer en klippevæg. Og lige at starte med at bremse. Jeg tror egentlig bare lige, at jeg bremser helt med lokomotivs bremser, så render vi herned, og så må vi så håbe på, at der er nogenlunde. Hvor er mit skilt? Det var et skilt, hvor der står C3. Den var der. Det går ikke. Vi skal noget længere tilbage. Åh, hvor langt skal vi? Vi nu bakker... Lang er de røde? Ikke så lange. Hvad har vi hernede? Hvad bakker vi ind i? Ja. Det bakker ind i... ingenting. Nu bakker lokomotiv ned til det sporskift her. Så tror jeg måske, at den er inden for det hele, er den ikke det? Hov. Vi prøver. Vi er nødt til bare at prøve os frem. Og sådan set også lige nødt til bare at prøve mig frem, hvordan jeg lige fik fat i den rigtige knap. Så vi bakker lidt mere. Jeg ved ikke om jeg burde rende ud og kigge, mens vi bakker herned af. Det kan godt være, jeg bare skulle det. Og så var jeg hurtig. Det er at stikke af op i lokomotivet. Jeg er helt hen bag ved det skilt, der står C3I på. Og nu tror jeg faktisk, at de er ved at være der. Op i den der igen. Af med farten. Så bremser vi lige den der. Lokomotivets bremser igen. Ja, jeg tror ikke, det er nok. Det bliver da voldsomt tæt på. Men jeg tror faktisk, at den næsten når helt ned i enden dernede. Så jeg skal ikke ret meget længere end... tre vogne skal jeg ned. Hvad har vi her? Vogne har 1, 2, 3. Vi skal cirka hen for enden af den mur her. Og lige, at jeg bruger som referencepunkt. Løsner lige den bremse der. Får den lige noget gas igen. Ah, det var måske jo lige hisse nok, det der. Og hvis vi holder med lokomotivet lige ved enden af den mur der, så tror jeg faktisk, vi er der. Det må vi se. Så skal jeg have fundet der, hvor vi skal indlevere vores papir.
tror jeg egentlig godt, jeg kan begynde at tage farten af. Og begynde at bremse. Prøver vi lige lokomotivets bremse helt igen. Det var så måske slet ikke nok, det der. Prøver. Står det inde bag ved skiltet? Gør de jo lige nøjagtigt det. Det er skilt der. Sådan. Så skal vi have fundet et hus, hvor jeg kan få nogle penge. Og hvor er lige den er henne? Det er altid et godt spørgsmål. Og når herover kigger. Aldrig finde de hus der. Kom vi fra der. Er det derovre? Det kunne være den der. Yes, det tror jeg det er. Nu prøver vi, og så håber vi, at den rent faktisk fortæller os, at det her det er rigtigt. Det gjorde den. Det tog 38 min. For vi skal have vores penge. Den der, den smider vi lige der. 111.700 nået i vores wallet. Vi ned og have den her koblet fra. Vi har gjort en fart. Det gør vi lige ved at lukke for den der og lukke den der. Koble den der af, og sådan, og den der vi skal have. Hop, nå, den kunne så ikke hænge fast. Det var det. Skal vi egentlig bare lige have den sat i gear igen. Jeg kan så ikke skifte gear, når den står med gas på. Sådan, så kan vi godt sætte os ned, fordi nu vi må køre, og jeg tror vi må køre 80. Heroppe af. Det tror jeg egentlig, vi gør. Her må vi så kun køre 30 inden, det skal vi lige huske. Det kunne jeg faktisk overhovedet ikke glemme. Men jeg tror ikke, det er så slemt med de vogne, vi har på her. Mens vi lige triller lidt så stille derudad, så kan vi jo prøve at se, om det var ikke den der, vi skulle. Nej, det var den der. Den skal vi unkoble på C4i. Det tror jeg faktisk, det er en af de nemme. Det er... Var det Machine Factory Town? Hvor er det var? Det kan vi lige prøve at se. MF C4i. Ja, vi kommer ind fra side af, og så skal vi til højre og til venstre. Første gang. Så kommer vi lige derhen. Hvis vi er heldige, så vi kører direkte ind og holder. Og vi stiger ret hurtigt i fart her. Er vi ved at være ude? Nej, ikke helt endnu. Nu kan jeg godt mærke, at der ikke er så frygtelig meget på. Nå, nu er vi vist ude. Så kan vi godt bare give noget gas. Jeg må se, hvor hurtigt den accelererer. Det er jo helt fantastisk. Så er det ikke lang tid at køre den tur her. Vi må køre 100. Og den får bare fuld gas, den laver ikke hjulspind eller nogen som helst værende ting, der er bare kun en vej, og det er fremad. Det er fordi, at nu kan jeg ikke lige huske, hvad vi havde af tid til den fragt her. Vi tager farten lidt af, fordi det går faktisk ret stærkt. Kør her. 120. Den der. Aha, vi har... Ja, 64 minutter har vi. Og vi har brugt 38 hen til den første, så vi behøver faktisk ikke at lyne derop med så høj hastighed. Men nu gør vi det lige alligevel. Kommer til et sted heroppe, den skulle egentlig gerne stå rigtigt. Om vi så kun køre 100. Jeg tror faktisk, at jeg kører 100 med den her. Hvis det skal være. Men det synes jeg ikke, det skal. Det er ret så hurtigt. 80. Her ser jo meget godt, vi kan lige give en lidt gas. Og ej, det skal vi ikke, fordi det er den næste hastighed, det er nedad gående. Vi må køre langsommere end 80, når vi kommer heroppe. Jamen, vi kører 60. Oh. Prøver vi lige ned på 60. Jeg ved, hvad det var, jeg fik trykket på. E. Det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Nå, det har jeg aldrig prøvet at trykke på. Jeg aner ikke, hvad det er til. Vi kører 70, så kan vi godt lige give en lidt gas igen.
Vi skal holde til venstre, og så skal vi holde til højre næste gang. Jeg tror, de står rigtigt, for jeg tror, at vi har været heroppe en gang før. Og vi kan godt give noget mere gas. Vi når ikke op på 70, inden vi er helt rundt, tror jeg. Ja, det går måske lige stærkt nok, den her. Så ned under igen. Og nu er vi i hvert fald forbi. Vi lige har vores stationsmappe frem. Og se, der står også 70 der. Okay, så ligger vi jo lunt. Vi skulle til højre første gang, og så til venstre. Vi kører 60. Og vi pakker lige den der væk, for det har jeg glemt lige om lidt alligevel. Jeg tror faktisk snart, vi er ved at være der. Hvor vi her? 60. Det kan vi jo lige så godt gøre så. Og så 100 her, så har vi en stigning på 1%. Jeg tror nok godt, vi kan klare. Men når man kommer op og kører i de her lidt større tog, lokomotiver, så kan I jo se på det, vi tjener, at ja, der ligger det faktisk godt oppe i skoven. Så kan man komme til at tjene nogle voldsomt gode penge, når man har en hel masse licenser til det. Det er noget, vi faktisk tjent mere bare på det første, vi læste af, end vi har tjent i alt, tror jeg, med den lille gule, selvom vi har kørt 5 episoder. Det skal vi lige ned på. Jeg ved ikke, hvorfor vi kun må køre 60 her, men jeg tror ikke, den afspor, fordi det er ikke, fordi det drejer voldsomt skarpt. Nu er det, vi skal se, at den drejer i hvert fald den forkerte vej. Og lige umiddelbart. Til højre første gang, og så til venstre anden gang. Vi ser, om vi kan nå det. Så er der, vi må køre 50. Ej, vi er nede på 40. Det var til højre. Så venstre næste gang. Det burde kunne lade sig gøre. Det burde vi kunne finde ud af. Venstre, det må være den der. Sådan. Vi kan godt tage farten lidt af. Jeg tror egentlig bare, at jeg stopper her. Så har vi lige den frem, den hedder C4i. Vi lige prøve at rende ud. Se. Og jeg skal lige udenom det galander der, kan jeg se. C4i, det må være hernede. Sted. Det er faktisk, wow. Det er den her. Det ser ikke ud, som om de skinner, de er skruet ret godt fast. Det er den der, den står rigtig. Og hvad med den der? Den står ikke rigtig. De her drejer der. Den der. Står rigtigt. Hvad har vi her? Ingenting. Så er det egentlig bare at køre. Igen. Jeg lige have lyst til den bremse. De sidder dumt i bremser her, når man har tænkt sig at bruge musen. Det er bare at scrolle på musknappen. Sådan. Fik vi jo lige tudet, som vi skulle. Ej, det kan godt være, at man skal gøre det, inden man egentlig begynder at køre. Det ved jeg faktisk ikke. Man behøver ikke at køre så frygteligt stærkt. Vi skal jo sådan set egentlig bremse på et tidspunkt igen. Og vi har alle vognene med inden. Bag ved C4i-skiltet. Og der og der. Hvis vi nu kører ned og finder skiltet nede i den anden ende, så er det måske egentlig det nemmeste. Så er vi rent faktisk ved at være. Der er et skilt dernede også. Bare holder sådan nogenlunde inden for den. Og altså alle vognene, de er med. Jeg skulle rende herud. Ej, jeg kan måske se det herudefra. Ej, det er ikke sikkert, jeg kan se så langt, når det kommer et stykke derhen af. Det er egentlig sådan set, jeg også herovre på den her side, det stod det skilt der. Og det var det egentlig. Det står nok måske lige overfor her. Ja, vi prøver da bare lige at holde øje med den her.
og se, hvor godt det vil gå. Kommer den sidste. Der er ikke engang en skygge, vi kan kigge efter. Åh, nu kører vi for langt. Det skulle vi ikke have gjort. Nå, men vi kan da... Nu har vi da et skilt herhen, vi kan gå efter. Vi lige have den der løsen, og så skal vi... Og sådan der. Bakker vi ind der bare lige ind for det skilt der. Det kan vi nemlig herfra. Nu skal vi over og have fundet, hvor vi skal have vores penge. Så hvis vi nu bremser en lille smule med lokomotivets brems. Gør vi... Og så bremser vi lige med det hele. Den der kan vi sådan set godt løsne igen. Så render vi lige ind og slukker. Nu burde vi være færdige. Og sidder jeg nede i det gjorde jeg. Jeg har rendt rundt på hub. Sådan, så fik vi den slukket. Så skal vi lige ned og se, om det hele det står, som det skal. Den står lige nøjagtigt indenfor. Og det her hus her, det må ligge herovre et eller andet sted. Det håbede jeg, det gjorde. Jamen, det kan jo ikke være rigtigt. I hus der, de gemmer dem simpelthen bare sådan væk fra mig. Der holder faktisk et gammelt lokomotiv. Så vi skulle bruge den. Nå, vi må kunne se herinde. Se. Ej, come on. Det er faktisk derovre, vi holder. Se, om jeg kan finde derovre igen. Det er her. Så er det hernede i den herinde. Det var godt, Rosu, lige at rende helt forkert vej. Den der, den prøver vi lige at putte igennem der. Sådan der, 49 minutter. Og bonus. Den der, den smider vi lige der, og så må vi lige se, hvad vi fik. 52.000 plus de 110, så det er 164.000, vi har tjent i dag. Der er ikke så meget at købe, der er heller ikke ret mange ture heroppe. Det må vi håbe, det kommer. Den der, den... Skal vi lige sortere dem lidt væk. Ej, der er ikke mange der mere med, hvis vi lige skulle køre med det gamle damplokomotiv. Der må være en købmand her, hvor vi kan gå ind og købe et eller andet. Vi må se, om vi kan få fat i den fjernbetjening, så det er en lille smule nemmere at navigere, når vi har de der lange fragter, fordi dem skal vi måske helst køre med et stykke tid. Vi skal have prøvet at køre med det gamle lokomotiv. Og vi skal have prøvet at køre med to røde tog, og så en række så lang, at vi ikke kan se bagenden. Men det blev ikke en her episode, fordi tiden den er for længst gået. Men den her episode, den er blevet rigtig lang, og forhåbentlig er den blevet rigtig god. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.